Jeg har lige spørgsmål her. Hemmeligheden her, det er elevatorskakken. Og der kan du også komme ind til de såkaldte, du kan faktisk, jeg har snakket med en dansker, som har været ansat som dykker i det, der hedder Port Authority, som har været inde i World Trade Center, i de der, man kan bevæge sig rundt i bygningen, uden aldrig nogensinde at komme ud i kontoret. Altså, så hvis du har adgang til elevatorskakken, så har du adgang til hele stålkonstruktionen. Og så var der de etager, hvor der var også nogle tekniske etager, der var etager, der skulle tomme. Og de mennesker, som havde lejemålet på de etager, som var flyende ramte, det er også en meget interessant historie. Så det er udelukkende spørgsmål, sig om, og så er der ikke nogen, der spørger, hvor nogen der trækker ledninger og bruger og sådan noget. Der var også en renovation af brandisoleringen, og den begyndte faktisk flere år efter inden, at brandisoleringen i hele stedet, i hele stedet, vi skal leve, har man arbejdet med på flere år. Ja. Hvad skal man tænke om det her? Altså, hvad skal man tænke? Ja, ja. Altså, det ved vi ikke rigtigt. Vi ved faktisk ikke. Men der er rapporteret selvfølgelig en to fly, der mistede. Der foreligger passagerlister. Men så er det Det er lidt tyndere. Det er først og fremmest snækningen til den, der hedder Flight 93, som skulle ned i Philadelphia, så dem som historien er officielt er i hvert fald begravet sig af snækningen. Hvad angår de andre fly, så ved jeg faktisk ikke. Der er en meget berømt historie med Barbara Olsen, som var ombord på Flight 77, som var ved Pentagon. Men der er nogle, og de der telefonsamtaler, som vi har hørt om, de har aldrig fundet sted. Tekniske set, de er mere bedre. Men det er også en langt kompliceret historie. Men jeg skal tage ved dig, Jan. Jeg fik en sådan situation, der havde pludselig få mennesker på arbejde. Den her i USA i sommeren. Ja, det er også rigtigt. Der er pludselig forholdsvis få mennesker på arbejde den dag. Der kan jeg sige, at det bliver i NIST-rapporten, er faktisk et kæmpe kapitel, det der med, hvad der sker med folk. Men der siger de, at det var først, der var forholdsvis få mennesker på arbejde den dag, fordi vejret var så dårligt, og snudder vejret var så fint, så der var mange, der benyttede lejligheden til at gøre indkøb på vejen. Og fordi det var den første dag i skolen, fordi New Yorks yngste klasser, så der var mange forældre, der havde travlt med at finde vejret i skolen. Det er nok selv. Ja. Er det et spørgsmål, hvor er det jo midt? Jeg har til 20 minutter. Men jeg er sikker om, at hvilke meter er din interesse for din telefon, og er der været sådan en afvisning? Ja, altså det er muligt at få et... Ja, der ligger deroppe en kronik, som handler om Afghanistan-krigen, som er velkommen til at tage på vej herude, som jeg ikke har kunnet få. Er den udsolgt? Nå, den er udsolgt. Men som jeg ikke har kunnet få optaget, så er der nogle af jer, der har det som der. Som jeg ikke har kunnet få optaget, nogen som helst aviser. Og jeg har pressenævnets udtalt, jeg pressenævnets dom for, at det retslige grundlag for krigen i Afghanistan ikke er vigtigt. Så meget, altså, men ellers, hvis vi, når vi kommer i medierne, så er det som regel uheld. Så er det en ung journalist, som synes, at er der nogen til stede fra politik? Ja, hva? Jeg er gået. Ja. Okay, så. Ja. Jamen, lige efter de første par dage, efter at der skete de ting over på World Trade Center, der fortalte de i Danmarks Radio, altså i den helt ordinære nyhedsformidling, at der var noget med 300-400 mennesker fra israelske jødiske firmaer, der arbejdede i World Trade Center, der var blevet bedt om at blive væk den dag. Men det forsvandt så lige pludselig. Det var to dage, to gange, de fortalte det. Jeg fulgte meget med Israel engang på radioen, ikke? Og så er det ikke blevet nævnt siden. Okay. Ja, det kan jeg forholde jer med. Det må jeg sige. Det er facts og naturvidenskab. Ja? Er det ikke svært at ramme sådan en bygning, som bygger med sådan en stor hænder? Jo, det er faktisk muligt.
Det er rigtigt. Der ligger en enormt god historie, hvis I går ind på den, der hedder Private for 911 og søger lidt rundt. Så er der, ja, måske der kommer en lille historie, så er der en historie fra en flyveskole, hvor der sad en helt hånd, en kommende pilot med instruktører, og skulle lære at flyve en Boeing 737, som er 30% mindre end den 757, den ene af dem, der ramte tårnet. Og da de selvfølgelig de slukkede for hele molevitten, da det begyndte at ske, og så hen på S&M, der kiggede de på en anden, så sagde han, lad os da prøve. Og så gik de ned og riggede to flyvesimulatorer til New York City. Og så sidder de altså i 737, som er væsentligt mindre. De flyver, som flyver ind i tårnet, flyver det, der hedder cruising speed, 960 km i timen. Sådan. Så sidder de med 737, de kunne. Så sætter de hastigheden lidt ned, de kunne simpelthen ikke. Først til aller sidst, at hastigheden var nede på landing speed, altså hvor flapsen er ude af 200 km i timen, så lederen af instruktørerne lykkedes det ham at ramme ind af tårnet. Yes! Det kan ikke lade sig gøre. Det er ligesom at tråde en låg på Vesterbro. Altså ligesom ringbredden i Sønderborg, ikke? Bare sådan ligesom lidt mere avanceret. Jeg tror, der var nok en med bænken først. At det er det andet fly fra 175, som flyver 900 km i timen, og det er altså helt umuligt at styre, men op fra level, det flyver ikke helt så hurtigt, men det er stadig umuligt at styre. Det er stadig helt hurtigt, ja. Jeg vil bare gå derind og spørge om det der med, hvordan man skal komme ind til søjlerne. Ja. Jeg synes, jeg har hørt, at der var noget sprangopdelse i weekenden op til 1. september. Det var også. Jeg har faktisk optrådt med en session i England med en fyr, der hedder Scott Forbes, som ledede en dataenhed i toppen af søjlertårnet. Og de var enormt undskyldt og pist, fordi halvanden uge inden, der fik de at vide, de fik at vide med meget hård græst, at der ville være powerdown en hel weekend. Og det betyder, at alle de der banker skulle back-up deres system. Og det er altså ikke sådan noget, som vi andre gør. Det er enormt kompliceret, så det gør sådan en helt rigtig måde. Ellers mister de alle deres data. Og så de fik en advarsel. Men det er rigtigt, der undskyldt, der var en powerdown. Der er diskussioner om, hvor langt den i virkeligheden var. Altså han har sagt, at det var fra fredag morgen til søndag eftermiddag. Og så, fordi han havde været på arbejde i hele den foregående uge med det der pop, med det der, så, altså, den sommerbrydelsen må være weekenden, altså det var en tirsdag, så det må være cirka 9 dage inden. Men i hvert fald så holdt han fri på den tid. Og han sidder over New Jersey og ser simpelthen 30 af hans egne folk. Hele hans afdeling, som har den højeste data centralt i verden i toppen af det søgningstårn. Det sad han organiseret for det, så han er meget bitter. Men der, det der, jeg siger det kun fordi, jeg har, altså, har en personlig, det er rigtigt, det powder om, og jeg har en personlig connection til et fyr, der har været direkte med det. Men jeg siger, det var jo også en håndtrækning til bankerne, fordi hvis ikke jeg havde fået den advarsel om det der powder om, så en bank uden data, der er ikke nogen bank, så de fik reddet det hele, og han havde tæft med hjem til New Jersey, så han fik reddet sig sammen. Ja, sidst. Ej. Jeg er nok i, hvorfor hvad I mener. Det er, jeg siger, at man ikke kan styre sådan nogle fly, så de rammer rigtigt. Hvordan, de fly kom jo, og de ramte jo. Hvordan er, hvad skal de ramte til styret. Hvad? De ramte til styret. Så de ramte til styret? Ja. Ja, det tager jeg ikke rigtig stilling til. Der er nogen, der siger, at der var sådan en mærkelig dims, der sad med det ene fly, der ramte søvn. Nå, jeg vil sige tak for jer. Tak for jer.